Hej, det er Snegle fra Dakkepadden. I dag skal jeg lave en ny video med den nye Faxe Kombi. Jeg har købt 6 forskellige her, og jeg har været inde på Faxe Kondis officielle hjemmeside, hvor der står, at man kan bruge den kode, der står nede under hver dåse. Den hedder FK og så 4 cifre. Og så kan man slå den op, og så vil jeg tro, at det er den smag, der kommer frem, der så er i dåsen, for der er forskellige numre på dem, men nu må vi se. Det ved jeg faktisk ikke med sikkerhed, men det er jo en del af oplevelsen, ikke? Og jeg glæder mig til at smage alle de der forskellige smage, det skal være. Så lad os tage en af gangen. Og der er nogle forskellige procentviser, hvor meget 20% kan være den ene osv. Nogle er man helt nede på 8%. Blandt andet den smag har jeg læst mig til, skulle være med salat. Så den har jeg også fået fat i, uden at se, hvordan den smager blandt de andre. Men jeg skriver nede i beskrivelsesfeltet, hvad det hedder, koderne og smagene. Så kan I jo selv slå dem op på jeres telefon, nu hvis I er ude og købe dem, for eksempel. Så man ikke får 4 den samme, hvis det nu var en, man ikke kunne lide. Ellers kan man jo tage det som en oplevelse. Lad os starte med den første her. Den skulle være med kokos og rabarber. Så lad os lige tage duft og smag en gang. Jo, der er i hvert fald helt klart nuser af kokos. Lidt rabarber, lad os tage smagen i gang. Wow, ja, der er i hvert fald rabarber, og der er kokos. Jeg synes, kokos er lidt sådan, den overdøver lidt rabarbersmagen. Men så er der også selvfølgelig den grundlæggende Faxe Kondi-smag, som de siger. Og de er alle sammen light her. Jeg synes faktisk, det smager godt, men der er meget god kokos eftersmag. Og så en lille smule note af rabarber. Det var spændende. Lad os springe videre til det næste. Det skulle være honningmelon, så lad os lige tage den en gang. Jo, hold da op, man vil i hvert fald møde honningmelon-duften med det samme. Lad os tage smagen en gang. Wow, den er godt balanceret, synes jeg, med den igen den grundlæggende Faxe Kondi-smag. Og så honningmelon, der ligesom kommer sådan smygende ind over. Den afslutter den faktisk rigtig godt. Den er, det er ikke en svag frugtsmag. Den er meget dominerende i drikken. Den er faktisk god, synes jeg. Det var den anden også. Så lad os tage den tredje her. Det skulle være, hvis jeg har læst koden rigtigt, passionsfrugt. Så lad os se, om jeg har held med det. Jo, helt klart nu, der er passionsfrugt. Lad os tage smagen en gang. Ja, der er helt klart passionsfrugtsmag i. Og den er måske lidt over i en lidt tyndere variant måske af frugtsmagen, synes jeg. Men der er i hvert fald noter af passionsfrugt. Den smager faktisk også rigtig godt. Lad os hoppe videre til nummer 4, må det blive. Det skulle være vaniljeis. Så den har jeg i hvert fald aldrig smagt på den her måde før. I sådan en flydende form, men der isen selvfølgelig smelter. Jo, der er i hvert fald klare noter af vaniljeis. Lad os tage smagen en gang. Wow, det er specielt en Faxe Kondi-smag med vaniljelisel, sådan lagt ovenpå. Den er meget speciel, vil jeg sige. Det var i hvert fald anderledes. Den er egentlig også okay. Den er sjovt nok meget sød, lige efter smagen, selvom den er light. Nå, så er der den her. Den bliver spændende. Det skulle være salat. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan en salat smager i flydende form, men lad os prøve at se en gang. Okay. Ja, selvfølgelig. Der er en stærk duft af icebergsalat. Det bliver spændende at drikke frem for tykke normalt. Ja, den er overraskende. Der er salatsmag, men igen, hvor meget smager icebergsalat af, ikke? Altså, der er faktisk ikke så meget smag i, men den er noget, der er salat. Jeg synes, der var mere duft fra salaten, der var smagen i, faktisk. Den skulle lidt af med den velkendte Faxe Kondi-smag, så spændende. Så nu er vi til den sidste. Det skulle være blå hindbær. Jo, den er blå hindbær. Spændende. Lad os tage smagen en gang. Jo, blå hindbær. Helt klart over sådan en bitter, lidt syrlig eftersmag, ja.
Det er nok den sureste i den her sammenhæng. Men i hvert fald spændende at prøve. Der er mange spændende smagsvarianter, helt sikkert. Nogle, der er lidt mere anderledes end andre. Jeg synes lige, at jeg vil prøve at smage den der salat igen. Den var lidt anderledes. Den var ikke så kraftig i smagen, men jeg vil prøve igen. Den er svag i smagen, men der er noter af, hvad jeg vil antage af en icebergsalat. Den dufter stadig mere end smagen. Men hvad for en kan jeg så lide? Ja, det er jo faktisk svært, for de er alle sammen spændende. Men jeg tror, jeg går med kokos og rabarber her. Ja, det er i hvert fald min favorit af de her seks, men jeg synes, det var sindssygt spændende at prøve. Så må vi se. I kan skrive i kommentarfeltet, hvad for nogle varianter I kan lide. Det er meget sjovt at sammenligne. Men indtil vi ses igen, så må I have det godt.